du klar, Jonsen? Ja, du kører bare. Vi har rendt rundt herude i stene også i et par timer og vendt sten for at se, om vi kan finde nogle dyr. Og pludselig var en af vores kammerater, som råber, at vi skulle komme og vende den sten herover. Og lige det, vi vender den, så ligger der saks sus med en kameleon under stenene. Og kameleoner, det er jo altså noget, man forbinder med at kravle rundt i buske. Men det har nok noget at gøre med, at det er så koldt om natten her nu, så kameleonerne de er gået i hi for vinteren her. Og ligger og gemmer sig og venter på, at det bliver lidt varmere til foråret. Og kameleonen den er jo ret sjov, fordi udover at have sådan nogle parrede tæer her, så den faktisk kun har to tæer på hver fod, så har den altså også en tunge, som er lige så lang som dens egen krop. Den har altså en mega lang tunge, den kan bruge til at fange sit bytte med. Så har den altså også de her famøse øjne, som kan kigge i hver sin retning på samme tid. Og den er altså godt sur, den gider ikke mere. Så den kan kigge både baglæns og forlæns på samme tid. Men det, som den nok er allermest kendt for kameleonen, det er, at den kan skifte farve. Og mange tror, at kameleoner de skifter farve for at kamuflere sig i de omgivelser, som den nu engang er i. Men så burde den jo være sådan helt sådan, sådan rødsandet farve her, hvor den opholder sig. Nej, faktisk så er farven til at signalere, hvad for et humør den er i. Og lige nu kan I se, den er relativt mørk, så det må være, fordi den er ret aggressiv. Men den kan også være helt grøn, den her. Det er sådan, når den er mere rolig. Men en anden sjov ting ved kameleonen, det er, at den har den her sjove hale, den bruger sig at gribe fat med. Den kan simpelthen sno sig rundt om ens finger, så den ikke falder ned. Den kan faktisk hænge i halen uden at drætte ned til jorden og slå sig. Et fuldstændig fantastisk dyr. Og her midt ude i stenørkningen, det der er fantastisk. Jeg prøver at se den her, så jeg får nogle billeder af den i den naturlige omgivelse. Jeg er lidt spændt på, hvor hurtig den er. Jeg kan se den her ned. Jeg tror ikke, den er hurtig. Nej, det tror jeg heller ikke. Og, ej, du skal også have billeder af den, ikke også? Jo. Vi skal godt lige... Den er bare lige ned her. Ej, hvor fantastisk. Den er særlig sød. Hold kæft, mand. Ja. Ej, ja. Nå, nu booster den også sin... Nej, det er godt.